Hej alle sammen, og velkommen til endnu en YouTube-video. I dag spiller vi Slime Rancher igen. Og jeg har valgt, at vi optager endnu en video. Og jeg optager den her faktisk noget lidt tid efter, jeg optog den anden video, men den er ikke kommet ud endnu. Og det er fordi jeg tænker, I må være vilde med det her. Det håber jeg, men i hvert fald, nu laver vi lige en ekstra video, fordi man ved aldrig. Så jeg håber, I vil nyde, som I gjorde i sidste video, tænker jeg. Godt. Jeg tænker, at vi skulle, som i sidste video, hvis I husker rigtigt, så var der jo den der kæmpe pink slime. Den tænker jeg, at vi skal ud og eksplodere i dag. Sådan. Så jeg tænker, at vi tager ud og prøver at få den eksploderet i dag. Det er mit mål i den her video. Vi skal have eksploderet den der. Eller ikke eksploderet. Jeg ved om... Nej, vi skal i hvert fald bare overfodre den. Jeg ved ikke, hvad der skal med det. Hvorfor sagde jeg overhovedet ikke det? Jeg tror bare... I hvert fald, vi giver den mad, indtil vi får noget ud af det. Tror jeg. Hvad er det her for et sted? Jeg tror, man kan dø af vandet. Jeg tror ikke, vi kan svømme, og det vil jeg faktisk helst ikke finde ud af. Og der er en rock slime! Der er jo en sød. Skal jeg hoppe derover? Okay, jeg dør nu, guys. Ja, guys, jeg tror helt seriøst. Vi klarede den. Ej, det der gør vi ikke igen. Nej. Jeg tror helt seriøst, jeg ender med at dø til vandet på et eller andet tidspunkt. Jeg ved bare, jeg bliver så sur. Okay, hej. Øj, wow, et skud. Det er Jelly Belly Boost. Hvad er det? Hvad er Jelly Belly Boost? Det vil jeg rigtig gerne vide. Okay, er der en nøgle? Slime key er agent key for agent lock. Hey, vi har fået kist. Hvad er en lovely augment? Ja, det har jeg allerede, det der. Guys, skal jeg føle mig skuffet, eller skal jeg føle mig glad over det, vi har fået? Altså, vi har fået en nøgle, som jeg ikke ved, hvor kan bruges, og vi har fået en eller anden augment. Så yes. Wee, ej, hvad er det sødt. Det her, det er sådan et spil. Jeg synes, det er så sødt og flot. Wee, let's go. Jeg synes, det er et godt lavet spil. Jeg synes, spillet er faktisk veludført. Men det er faktisk også kommet med et dags spørgsmål i sidste video. Jeg vil også gerne lige have fundet på den her. Yeah, og vi har lidt lort, så det sælger vi. Har vi noget pogo fruit, det skyder vi lige derind. Så har vi den her, men jeg tror det er en pynt eller et eller andet. Jeg ved ikke om man rigtig kan bruge det til noget, men det er fint. Så smider vi det herind. Smukt. Nej, jeg tænker vi tager en power nap, og så... Fordi det er ved at være aften, så jeg tænker at vi tager en lur. Så vi er tilbage. Det er dag 4. Yeah. Jeg vil faktisk gerne sige, det virker. Ej, hvor er det dejligt. Altså kan du bare trykke her, så samler den alt lort. Guys, det er lækkert. Hey! Don't be baddie. Hallo? De er sådan nogle. Nej. Fy. Og guys, jeg læste lige også op på hvad. I kan nok godt huske den sidste video, der var noget, der hed Tar Slime. De der uhyggelige nogen, hvor der kom den der musik der. Jeg fandt ud af en Tar Slime. Det er et slime, du ved, så det er en Lago slime, hvor de spiser plort, der ikke er deres egen. Det der. Så spis. Okay, det er godt nok sult, det der par. Au, hallo. Ja, jeg tror lige, vi går lige over for solgt vores ting, inden vi gør med. Sådan.
Nu var jeg lige 2 styks. Sådan. Glade. Godt. Glæder slimes, glæder mig. Så skal vi lige bruge dem der. Men det er så dejligt, at nu kan vi bare gøre sådan her. Det gjorde det meget bedre, at vi købte det der. Det køber vi også med alle de andre ting her. I kan også se, det falder og stiger i pris. I hvert fald, jeg håber i hvert fald, I kan godt kunne lide de her videoer her. Whee! De er ret søde. Okay, vi ser et trickshot her. Woohoo! Goodie. Hvad? Nu er der styr på det. Nej, men jeg vil lige have det. Nå, det har jeg så. Nå, men så tænker jeg, vi tager ud af. Ej, nu kan vi lige opgradere det. Tænker jeg, vi gør. Jeg tænker nogle højere væk. Okay, der røg alle de penge der. Hvad er det her? En vandtank. Jeg kunne godt tænke mig, at vi havde lidt mere energi, så vi kunne løbe længere tid. Sådan, den der kasse der kan vi opgradere ting til os selv. Halløj, Beatrix. Mit navn er Hobinson, tror jeg et eller andet. Jeg var ranger her, bla bla bla. Okay, så det var den der slime ranger, der var før os. Og så, ja, vi kan ikke rigtig bruge det til noget her, der har været herfor. Okay, så tænker jeg, at nu hvor vi har altid gået en vej. Vi har altid gået den der vej. Vi har aldrig gået den her vej. Og ved du hvad, tænker jeg, vi går i dag. Og så bliver det lidt mere hyggeligt. Den bliver tænker jeg bare, at jeg smutter fra. De ser ikke glade ud. Oh my god, det eksploderer helt vildt, guys. Hey. Press firkant to use light key. Yeah. Nej, hvad det så? Men nu har vi ikke den med. Nå, men what open says me. Indigo for all the remains of mining projects are Grim Wetbust. Det er bare endnu en der. En kasse. Cube berry. Den skulle vi bruge på tidspunkt, den skal vi jo ikke bruge mere. Den tænker jeg lige, vi gemmer. Gør vi det hurtigt sådan her. Så skal vi lige have den igen. Sådan. Nej, jeg vil have den i den sidste. Og et onion. Hallo. Ej, det er en kæmpe... Det er en kæmpe rock gordo. En gordo slime, det er bare de der store slimes. Okay, jeg har et mål. Det er, at vi skal finde en ny slime i den her video. Det kunne være hyggeligt. Nej! Ej, den er også markeret på mappet nu, på grund af, at vi har givet den mad. Jamen, det er jo... Så skal vi se, der er en tabby herovre. Lad os lige det på så her. Kan jeg zoome ud? Wow, der er meget tilbage. Hvad er alt det her? Okay, der er meget, vi mangler at se. Der er sådan en lille ø. Okay, der er meget, guys, vi mangler at komme igennem. Så. Nå, lad os komme videre. Hvad er det? Okay, jeg vil gerne lige finde en til. Boom slime. Careful, these slimes have been known to explode. Dem skal vi lige have nogle af. Nej, hvad er de så? Au. Okay, men der... Nu har vi... Nej, men der... Skal vi prøve at se, om vi kan finde noget mere. Har vi lidt dem der... Hey, vi kommer op. Hvad er det noget her? Nå. Jeg kan se, der er en bro, men broen er gået i stykker, kan jeg se så.
Nej, der er en grotte. Nu føler jeg, okay, hvordan vi går i grotten. Hvorfor blev det lige så meget mørkere? Til min nummer. Crystal slimes! Au! Der så du ikke skubber. It's crystal shiny touch on the rocks. Ej, hvor det nice! Ej, hvor det fedt, guys. I må indrømme det. Yay! Au! Ej, det er sådan, jeg gerne vil have med hjem. Jeg tænkte mig, måske vi skulle lave en ny copy. Hvad kom? Vi tager hjem nu. Jeg synes, vi har exploret nok. Au! Au, den skader. Hvor er det? Wow, så nu kan den skade med at rulle, med at lave pigge. Og den kan eksplodere. Ah, hvor dejligt. Vi bortfører bare det der. Prøv at se på den der, du. Yeah, jeg bliver bortført. Så har vi lige fået 2 nye slimes. Det er da fedt, guys. Der er tar slimes. Okay, vi skal væk her, mit lille ven. Det er så... Prøv at se, hvor glad den er. Prøv lige. Men prøv at se, hvor glad den er. Ej. Halløj, guys. I må indrømme, jeg kan godt lide det her spil med, at du bare kan kombinere slimestør. Det synes jeg er meget hyggeligt. Så. Jeg håber stadigvæk ikke, der er foran der med nej, der er ikke noget. Yay. Ej, hvor det er hyggeligt. Vi skal væk, vi skal væk. Nå, der er ikke noget. Nå. Så er vi jo tilbage til starten. Ej, jeg kan ønske, at vi kunne komme hurtigere frem og tilbage. Jeg har jo kun mere energi, så vi kan løbe længere tid. Men jeg kan godt mærke, at... hvordan skal man sige, det kunne være dejligt, hvis det gik lidt hurtigere. Og den her, det er jo... Den der spiser jo kød og væk i. Jeg tror... Boom slime, det var kød, og den der crystal slime var ikke... Ja... Nu skal jeg lige finde ud af, hvad vi gør. Ja, I er søde, og I er virkelig søde. Det er endnu jeg gerne. Men... Jeg ved ikke, om vi har brug for de der rock slimes. Ej... Ja, du går bare lige derhen. Jeg tænker, at vi må sige farvel til jer. I er så dejlige og søde, men... Ej, lad også bare krystaller. Ja, jeg tror bare, vi siger farvel til jer. Så kan I gå derned og hygge jer. Ej, du bliver her. Velkommen til dit nye hjem. Det der. Nu bor du der. Har vi lidt crystal og lidt bloom. Jeg skal lige have nogle grøntsager. Jeg kan godt tænke mig bare at få... Kan man se det sådan her? Gider I lade være? Så er den. Jeg ender med at dø. Au! Jeg dør. Ej. De er godt nok aggressive. Au! Jeg er meget... Gå væk! Jeg skal lige have noget liv. Det der, de er godt nok aggressive. Dem tør jeg næsten ikke tage noget plort fra. Ja, der var jeg død. Okay. Skal vi 1, 2, 3. Så får du en. Yes. Får du en. Jeg tænker 5, det er fint. Vi behøver ikke mere end 5. De er rigeligt aggressive i forvejen, så det er også fint.
Jamen, de sidste slimes her, dem tænker jeg bare, vi smider ud til der. Hey! I kan ikke bare stjæle min mad! Nej, ikke min crystal plot. Okay. Og så bliv hernede. Forfærdelige mand. Jeg skal skynde mig op. Dem dræber jeg. Jeg er lige lavet, guys, hvad jeg siger. De der, de kan ikke bare spise min mad, de tømler. Hvor er de? Kom nu frem. Der er en. Du beder selv om det. Farvel. Og så ser vi aldrig dig igen. Dejligt, fordi så er der ikke flere, der kan spise mine ting. Jeg skal i hvert fald have plot collector til dem der, fordi dem der tør jeg næsten ikke gå ind til, fordi de dræber en. Kan I ikke spise nogen der? Okay, fint. Nå. Ja, så går vi hen og afleverer de her plot her. 87! Oh my god, det er meget værd. Okay, lige før man alligevel skulle bare prøve. Okay, nå, ved du hvad, vi tager lige en power nap igen. Og så siger vi godmorgen. Ja. Sådan. Så kører vi igen. Skal jeg det der. Jeg ved godt, jeg lyder mega nice. Jeg skal have dem alle sammen. De er mega meget værd, dem her. Ej, hvor er det bare lækkert. $76. Okay, guys, vi kommer til at tjekke kassen. Prøv at se, vi er lige tjent 1000. Det er faktisk nok til, at jeg kan sige, jeg kunne godt tænke mig en plot collector. Og så kan jeg gå herover og sige, jamen jeg vil gerne have en garden. Det skulle være med Cubeberry. Ved du, vi kan faktisk også sige det her. Jeg kunne godt tænke mig nogen. Så vi får mere, hvordan skal vi sige, vi får flere gulerødder på en gang. Og så kan vi få lidt til sultne, yeah. Spis du i dumme slimes, mand. Vi skal være lidt useful. Og så kan vi bare sige, ej, hvor er det dejligt. Okay, guys, vi kommer. Men guys, hvis jeg spiller off-cam i Slime Rancher, så er det kun fordi, jeg gør det, at jeg tjener penge. Og så giver mad ikke. Det er det, jeg gør. Ellers så gør jeg ikke noget. Nej, hvad er det? Men det er bare fantastisk med sådan nogle slimes. Okay. Så har vi dem her. Au! Seriøst, de er så aggressive. Okay. Trickshot! Lækkert. Der er lidt mere. Vi har brug for... Vi skal jo have penge. Jeg skal faktisk lige have noget, fordi jeg kan godt lide, at vi har 5 Lago Slimes, så er der ikke for mange, så de hopper ud. Og vi har godt 4 af de der penge, så jeg tænker, at vi tager og smider endnu penge igen. Det skader ikke. Så, yes. Whee! Hvorfor sidder jeg godt det her, når jeg har den der? Okay. Hey, vi har fået achievement boob. Nice. Jeg ved ikke, hvad der vil fik den. Eller... Nej, det kører faktisk ikke. Men nu har vi den, så hvorfor ikke? I hvert fald, guys, jeg håber i hvert fald ikke lide den her video. Det kan jeg godt. De der, de er så farlige, ven. Så jeg tager sgu ikke være sammen med dem. Så er jeg simpelthen ikke. Hvor mange har vi her? Så kan du få 2 mere. Så får du 2 mere. Så tænker jeg måske også på, kunne vi... Skal vi have noget mere? En music box?
Det vil gøre, de er sådan mindre aggressive. Nej, tror jeg ikke. Skulle man have noget med liv? Man kan også have jetpack. Jeg kunne godt tænke mig noget med liv, fordi jeg tror, de er der med at slå mig ihjel, dem der. Eller det kan de, hvis jeg ikke går væk, så... Nej, tak, jeg vil gerne leve. Så, yes, sir. Så kom du på det her. Halløj. Det gider jeg ikke skaffe. Hvorfor ligger der boom på lort? Okay. Jamen, hvad? Den tager jeg bare. 76. Easy, buddy. Easy, buddy. Nå. Ja, det ser faktisk meget godt ud, at vi har fået de her nye slimes. De er så søde. Men det er løgn. De er så også mega drabelige og var så tæt på at dræbe. Lægger I til? Hvorfor ligger de over det hele? Jeg tror det er fordi der er nogle plot, der ligger det, så det er flået over, fordi de eksploderede. Hvad? Gå derind, min ven. Du kan ikke bare skride. Nu går du derind. Ved du hvad? Hvis jeg ikke vil lytte til mig så fint, så får du en ærnet. Nå, det har vi ikke råd til. Du får ikke et ærnet. Haha. Har I noget plot? Okay. Ved I hvad, guys? Jeg synes, den her video er faktisk blevet fin. Og jeg kan godt lide den. Og jeg håber, I vil blive ved... plot. Jeg håber, I vil blive ved med at se de her Slime Rancher videoer, fordi det er så sjovt at spille. Og det er et hyggespil, og man behøver ikke stress. Og ved du hvad? I kan få et ærnet. Værsgo, for så kan I komme ud. Nej, undskyld slimes. Så i hvert fald, guys. Husk at like og subscribe, det vil jeg blive så taknemmelig for. Og så ses vi bare i næste video. See you later, alligator.